Start med at vaske hænderne. Læg derefter alle de ting frem på et rent område, som du skal bruge. Du skal bruge følgende: affaldsbeholder til spidse og skarpe genstande. Kort injektionskanyle med brun krave. Sprøjte. Lang blandingskanyle med lyserød krave. Ampulknækker. Glasampul med væske. Hætteglas med Menopur. Nu er du klar til at forberede Menopur-injektionen. Start med at fjerne beskyttelseshætten af hætteglasset med Menopur. Næste trin er at åbne væskeampullen. Tag en glasampul med væske frem og knips forsigtigt på toppen af den, så al væsken falder ned til bunden. Øverst på ampullen findes en farvet prik. Den viser, hvor glasset er lettest at bryde. Tag en ampulknækker og anbring den på ampullens øvre del. Hold i ampullens nederste del, så prikken vender ind mod dig selv. Bræk med den anden hånd ampulhovedet væk fra dig selv ved hjælp af ampulknækkeren. Anbring forsigtigt den åbne ampul på arbejdsfladen og læg den afbrækkede del i affaldsbeholderen til spidse og skarpe genstande. Nu skal du forberede sprøjten. Pak først sprøjten ud af indpakningen og sørg for, at spidsen holdes ren uden berøring af noget. Pak derefter blandingskanylen ud, som har den lyserøde krave. Når du har pakket blandingskanylen ud, sættes den direkte på sprøjten. Tag beskyttelseshætten af kanylen og behold den forberedte sprøjte i den ene hånd. Nu skal du trække væsken op i sprøjten. Tag ampullen med væske op i den anden hånd og før nålen ned til bunden af ampullen. Sørg for, at nålen bliver under væskeoverfladen og sug vandet op i sprøjten. Når nålen holdes under væskeoverfladen, minimeres dannelsen af luftbobler i sprøjten. Kontroller, at du har suget al væske op. Læg den tomme glasampul i affaldsbeholderen til spidse og skarpe genstande, mens du holder sprøjten med den afdækkede nål klar til forberedelse af opløsningen. Nu er du klar til at blande opløsningen. Tag hætteglasset med Menopur frem. Tag sprøjten med væsken og stik nålen igennem gummihætten på hætteglasset. Indsprøjt væsken fra sprøjten ned i Menopur-hætteglasset. Kontroller, at pulveret opløses umiddelbart efter. Hvis ikke det sker, kan du ryste glasset forsigtigt, indtil opløsningen er helt klar. Nu er opløsningen klar til at blive suget tilbage i sprøjten igen. Sug langsomt opløsningen op, uden at fjerne nålen fra hætteglasset. Sørg for, at nålespidsen er i bunden af hætteglasset, indtil al væsken er suget op. Hvis din læge har ordineret, at du skal injicere mere end et hætteglas med Menopur for hver injektion, skal du suge væsken fra det første hætteglas Menopur tilbage i sprøjten og sprøjte væsken ned i det næste glas. Og gentage denne proces i det antal hætteglas, du har fået ordineret. Du kan blande op til 3 Menopur hætteglas fra samme ampul med væske. Kontroller, at hvert hætteglas, du blander, tømmes helt for væske. Læg de tomme hætteglas i en affaldsbeholder til spidse og skarpe genstande. Nu er blandingen af din dosis medicin færdig. Hold sprøjten med nålen pegende opad
og knips forsigtigt på sprøjten, indtil al luft har samlet sig i toppen. Træk derefter lidt mere luft ind i sprøjten, så nålen tømmes for væske. Skub stemplet langsomt og forsigtigt op, indtil luften i toppen af sprøjten er væk. Tag nu blandingskanylen af sprøjten og læg den i en affaldsbeholder til spidse og skarpe genstande. Pak den korte nål med den brune krave ud, mens du holder sprøjten klar i hånden. Sæt den korte nål fast på sprøjten og fjern beskyttelseshætten. Før stemplet forsigtigt op i sprøjten, så der kommer en dråbe til syne på nålespidsen. Du er nu klar til injektionen. Din læge eller sygeplejerske har vist dig, hvor på kroppen det er bedst at injicere Menopur. Knip huden sammen, så der dannes en hudfold, og før nålen lige ind i en vinkel på 90 grader. Stik hele nålen ind i huden, og skub forsigtigt stemplet på sprøjten ind. Tag det roligt. Du behøver ikke at skynde dig med denne proces. Undgå at injicere i tydelige blodkar eller åre. Når du har afsluttet injektionen, skal du lægge nålen i affaldsbeholderen til spidse og skarpe genstande. Der kan nogle gange komme en smule blod der, hvor du har stukket nålen ind. Du kan eventuelt have lidt vat klar til at tørre blodet af med. Nu har du forberedt injektionen, trukket den rette dosis op og injiceret lægemidlet. Vi håber, du har haft nytte af denne instruktionsfilm. Denne instruktionsfilm er produceret af Færing i samarbejde med skandinaviske IVF-klinikker.